Så er vi klar. Beklager, men tak fordi du må komme. Han sidder og gemmer sig hernede. Hej Thomas. Goddag. Og tillykke. Har du vundet? Du skal en tur til Budapest. Er det rigtigt? Ja, ned og se fabrikken. Ja, hygge. Du ser helt skræmt ud. Du ved, at der har været sådan en konkurrence, hvor man skulle købe nogle komplethjul med Hancock. Ja. Du har faktisk vundet første præmie. Okay. Så du skal med sådan en lille tur ned til Hancock, ned i Budapest. I 3 dage. Det er en flot indsats. Vi har lidt merchandise til dig også. Ja. Til den anden hånd. Ja. Hi. Hi. Good morning. I would like to say many thanks to all of you. Jeg sagde, at jeg ville komme med lidt sjovt i tasken. Ja, lille ting. Har du vundet? Jeg har fundet en tur til Budapest. Det var fortjent. Sådan skal det være.